Bakkameraet, der er monteret bag på køretøjet, hjælper dig med at manøvrere ved at sende video af området bag køretøjet til midterskærmen. Kameraet aktiveres automatisk, når bakgear er aktiveret. Skærmbilledet indeholder faste og bevægelige streger. De faste streger i tre farver viser afstandene fra din kofanger. Grøn angiver en afstand på ca. 1,5 meter. Gul betyder en afstand på ca. 70 cm. Og rød er en afstand på 30 cm. Når du når den røde zone, skal du bruge billedet fra kofangervinklen til præcisionsparkering. De blå streger i bevægelse viser køretøjets bane og ændres, som du drejer rattet. Anhængerens streg viser banen for køretøjets anhængertræk. Linjen afhænger af vinklen på rattet. Dette giver dig mulighed for at komme så tæt som muligt på trailerens kobling. Du kan få vist en anhængervinkel på multimedieskærmen, når du er i fremadgående gear. Hvis du vil slå dette til, når du trækker en anhænger, skal du gå til afsnittet Køretøj på OpenRLink multimedieskærmen og vælge menuen Kamera. Et udsyn over omgivelserne bagfra vises derefter i ca. 30 sekunder. Du kan justere visse indstillinger for bakspejlskameraet fra multimedieskærmen. Når bakgearet er aktiveret og bakspejlskameraets vinkel vises på midterskærmen, skal du trykke på Indstillinger. Du kan derefter justere lysstyrken, kontrasten og farverne på billedet og slå visning af faste, bevægelige og anhængerlinjer til eller fra. Sørg for, at systemet fungerer korrekt ved at kontrollere, at kameraet ikke er blokeret af f.eks. snavs, mudder eller sne. Husk, at denne funktion er et hjælpemiddel, som ikke må medføre, at du bliver uopmærksom som kører. Da kameraet ikke giver dig komplet overblik over omgivelserne, skal du altid være opmærksom og udvise forsigtighed, så du manøvrerer under de bedst mulige forhold.